kunne jo starte med at fortælle, hvorfor du har valgt at være frivillig ved OSCE-VM. Jamen, jeg blev spurgt af Susanne og Mads fra KDY, om ikke jeg kunne tænke mig at være med til OSCE og hjælpe med det. Jeg var med sidste år i sommeren som praktikant, og de kunne godt bruge min hjælp. Så sagde jeg ja, det vil jeg da gerne. Hvad får du selv ud af det ved at være frivillig ved sådan en stævne? Jamen, jeg får en masse erfaring. Jeg er lige nyuddannet, så at få lov til at være med til her, det er vildt fedt. Og så en masse ansvar og en masse gode bekendtskaber, som man kan bruge udover. Og så bare en rigtig god tid. Man lærer vel også nogle andre fra klubben at kende på et andet niveau? Meget. Jeg sejler ikke selv, så jeg har lige pludselig lært rigtig meget omkring sejlads, og kender utrolig mange nu fra KDY og alle de andre frivillige, der er genganger her. Er du mest på vandet, eller er du på land, eller hvad er dine ansvarsopgaver? Jeg er på land. Min ansvarsopgave her er Race Village, hvor der er sponsor, pop-up shops, og der er bar, og der er middag nogle aftener. Jeg kan ikke sejle, så det er kun på land. Så du har en lidt anden tilgangsvinkel til det at sejle, men du nyder det alligevel at være det gør jeg. Frivillig her på OSCE-VM. Ja, helt klart. Super. Så har vi en fra EO. Du har taget turen til Skovshoved. Ja, med en gummibåd på slæb. Hvad får dig til at melde dig til at være frivillig på sådan et stævne? Det gør det, fordi jeg selv har sejlet i mange år. Jeg startede med at sejle pigekapsejlads med nogle andre. Købte jeg min egen båd i 90 og solgte den i 12. Så der er nogen, der har klaret opgaverne, så jeg kunne få lov at sejle, da jeg ikke havde tid til at være frivillig. Så nu synes jeg, at jeg kan betale tilbage. Og det er også sjovt. Jeg møder en masse dejlige mennesker rundt omkring. Hvordan er det at være medarrangør sammen med KDY, og så alligevel at være på udebane? Altså, jamen det skal du jo ikke, for jeg er jo ikke med til at arrangere det. Jeg har jo sådan set bare meldt mig til, at jeg kan gå til hånde. Jeg kan ikke noget med alle de der planer og computer og strategier. Det er ikke lige min. Jeg kan tømme en skraldespand, eller hejse flag på en dommerbåd, eller nu står jeg på morgenmad og smager selv frokost, og så kan jeg sælge lidt øl, og så uddele øl og servicere rundt omkring. Så hvad? Men uden jer frivillige, så vil der jo heller ikke være noget stævne. Det vil være svært, og så får jeg jo også lidt erfaring. For næste år skal vi jo have noget i Aarhus. Stort arrangement, og sådan øvelse for næste år igen, 18. Så, ja, der bliver jo et stort stævne i Aarhus. Stort, ja. Og jeg har hjulpet lidt til med nogle laserstævner og noget Nokra 17 mesterskaber. Og jeg er der, hvor der er brug for mig. Så. Det er så fedt. Det er så fedt, at der er så mange frivillige, der har lyst til at give en hånd med her. Ja, det er jo dejligt. Men der kan jo godt bruges flere. Der kan jo altid bruges flere. For mig er det dejligt at komme og møde de unge mennesker herovre, fordi selv nogle dejlige børn står og knokler. Så alle de unge, de gør et stort stykke arbejde her. Og det. Men kan I mærke, at der er sådan en forskel på at være ung og gammel frivillig, eller løfter man i flok? Vi løfter i flok. Ja, det synes jeg også. Vi har alle vores stærke. Vi har nogle kompetencer forskellige steder, og så hjælper vi hinanden. Ja, det er så fint. I må have en rigtig god uge her på OSCE-VM. Vi er lidt trætte, men vi er kun halvvejs, så vi lader lidt op.